En af de hyppigste dødsårsager nu om dage er kræft. Derfor er det naturligt nok et område, der forskes meget i. For tiden kan ishøjborgere deltage i en stor undersøgelse, som skal give mere viden om kostens indflydelse på vores helbredsmæssige tilstand. At der er en sammenhæng mellem kost og kræft, står mere og mere klart for flere læger og ernæringseksperter. Kræftens Bekæmpelse og Aarhus Universitet har derfor påbegyndt en undersøgelse, som vil involvere ca. 60.000 personer. Undersøgelsen skal være med til at kortlægge sammenhængen mellem det, vi spiser, og vores helbred. Grundlæggende handler det om, at det, vi spiser, muligvis har betydning for udviklingen af kræftsygdomme. Hvad er det for en undersøgelse, I er i gang med herinde? Ja, altså det er en stor befolkningsundersøgelse, hvor vi gerne vil snakke med 60.000 danskere. De 40.000 her i Københavnsområdet, de 20.000 i Aarhusområdet. Og det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne vide noget om deres, specielt deres kostvaner. Sådan så vi kan se, hvad sammenhæng der er mellem kræft og kost. Hvordan foregår det rent praktisk, hvis man har lyst til at deltage, og man er blevet inviteret til det her? Ja, så gør man det, at man ringer herind og får en tid til en aftale herinde. Og så sender vi et kostprøveskema, som man så udfylder derhjemme. Og en lille pose til nogle tonnerklip, som man så også klipper derhjemme og tager med herind. Og når man så kommer herind, så får man et spørgeskema mere om motionsvaner, rygevaner, arbejdsmiljø og den slags. Og så er man inde til selve undersøgelsen, hvor man bliver målt og vejet. Og man gennemgår skemaerne, og så tager vi en blodprøve og beder også om en urinprøve og en lille prøve af fedtvæv. Mange kommer, fordi de gerne vil være med. Det er deres mulighed for at bidrage til forskningen på det her område. Men derudover så får man, ved at have udfyldt kostprøveskemaet, så får man en kostberegning på sin kost, så man kan se, hvordan man spiser i forhold til anbefalingerne. Og man får sit kolesteroltal at vide. Man får undersøgt urinen for forskellige ting. Og det er det, man får med hjem. Og så jo, derudover så er undersøgelsen jo en undersøgelse, hvor vi vil følge de her personer de næste 10 år og se på deres sygdomsudvikling. Og i de 10 år, der vil deltagerne i undersøgelsen få nyhedsbrevet i hvert fald en gang om året, hvor vi fortæller om, hvad der nu er nye resultater, der er kommet op i undersøgelsen. Hvor står I vidensmæssigt, når det gælder kostens indflydelse på helbredet? Altså, hvis vi ser på det i forhold til kræftsygdomme, som er specielt det område, vi interesserer os for her, så står vi der i dag, at vi må sige, at vi er nok mere forvirret, end vi var for 10 år siden. For 10 år siden var man meget sikker på, for eksempel, at der var en sammenhæng mellem fedtindtagelsen i kosten og brystkræft, og den er stort set afkræftet i dag. Det vi kan sige, vi ved i dag, det er, at frugt og grøntsager har en beskyttende effekt over for at få en kræftsygdom. Og det er faktisk, hvad vi ved. Det vi gerne vil vide, det er selvfølgelig at blive mere specifik. Er der nogle bestemte frugter og grøntsager, er der nogle bestemte stoffer i de her, som er specielt gode? Og hvad med fedt? Altså, der ved vi ikke rigtigt i dag. Der er noget, der tyder på, at det, der hedder monoumættet fedt, som man specielt får fra olivenolie, at det har en beskyttende effekt mod nogle kræftsygdomme, mens mættet fedt måske øger risikoen for nogle få kræftsygdomme. Har du så et bud på en kræftfri kostplan i citationstegn? Altså med det, vi ved i dag, der er det meget op i tiden, at vi skal kigge sydpå. Vi skal prøve at se, om vi kan komme tættere på den middelhavskost, som man spiser i Grækenland og Italien, altså, som består af masser af grøntsager, masser af frisk frugt, masser af kornprodukter og fedt. Det fedt, de får, som i nogle områder omkring Middelhavet faktisk er temmelig højt, men det kommer fra olivenolie, altså det er monomættet, og de får ikke ret meget fedt fra dyrisk fedt, altså mættet fedt fra kød for eksempel. Så det er nok den vej, vi skal gå. Hvordan er forløbet, når man kommer herind, og man har meldt sig til den her undersøgelse? Jamen, så kommer man ind, så bliver man modtaget ude i receptionen af sekretæren, der siger velkommen og tager imod det skema, kostspørgeskema, man har udfyldt derhjemme. Og hun giver så en lille glas til en urinprøve, som man så går ud og aflægger. Og så får man det andet spørgeskema med baggrundsoplysninger, altså motionsvaner og arbejdsmiljø og den slags. Og så får man fred og ro til at udfylde det spørgeskema. Når man er færdig med det, så bliver man kaldt ind til en laborant, som så starter med at måle og veje personen, altså man får målt sin højde og sin vægt. Man får målt omfang, altså hofte-taljemål, som er et udtryk for det her med
om man har æble eller pære for sådan. Og vi har også en anden metode, der hedder en bioimpedans, hvor man får en elektrode på den ene hånd og på den ene fod. Så får man, lidt ligesom når man tager det EKG, så får man en vurdering af, hvor meget fedtvæv man indeholder. Altså det er en anden måde at få at vide, hvad fasong man har, hvor mange procent fedtvæv man indeholder. Og det er jo også noget, som nogle af deltagerne er meget glade for at få. Så tager vi blodtryk, og så får man taget en blodprøve, og man får taget den her fedtvævsprøve, som bliver taget på samme måde som en blodprøve. Man får bare et stik i ballen, der hvor der er lidt at stikke i. Og det føles nogenlunde, som at få taget en blodprøve også. Og når man har gjort det, så gennemgår laboranten spørgeskemaen med en. Computeren har så udregnet en kostberegning i mellemtiden, og man får så at vide, hvor meget fedt man spiser, hvor meget kulhydrat man får, sukker, fiber og alkohol i sin kost. Og så kan man så sammenholde det med de vejledninger, man har i dag. Og så besøger jeg egentlig slut, og det tager i alt omkring, at selve besøget inde hos laboranten tager en halv times tid, men i alt kan besøget tage op til halvanden time, måske op til to timer. Det er stadig muligt at deltage i undersøgelsen. Frem til den 30. april er alle interesserede velkomne på Kræftens Bekæmpelse, Strandboulevarden 49, København Ø.